Velkommen her til Tårt i Nykøbing og starten på Nykøbing Faster Festuge. Det er jo sådan, at når kreative mennesker sætter sig sammen og krøllede hjerner tænker tanker, så resulterer det ofte i noget meget spændende. Og spændende, det synes jeg så absolut, dette års festugeprogram er. Jeg er ikke et sekund i tvivl om, at inden for de økonomiske rammer, som der har været til rådighed, så er det lykkedes at trække rigtig mange spændende kunstnere til byen. Herfra skal lyde en meget stor tak til styregruppen bestående af Folketidende, Cityforeningen og ikke mindst Business Lolland Falster. I har formået at sætte et meget flot og stort arrangement sammen. Der er jo ufattelig mange løse ender, der skal samles før en festuge af disse dimensioner, vi ser her, kan gå i luften. Det kan ikke lykkes uden en meget engageret primus motor, og derfor skal der herfra lyde en særlig stor tak til Carsten Petersen, som er chef for det der vores festuge. Uden Carsten som projektlærer, så vil det her ikke kunne hænge sammen, og han har om nogen i den grad været med til at binde sløjferne sammen. Tak for det, Carsten. Noget, der kendetegner Nykøbing Faster Festuge, det er det store og ikke mindst brede udbud af foreninger, som er med til at give festugen et særligt islet af mangfoldighed. Jeg synes, det endnu en gang er lykkedes at sikre en festuge, der har sit eget præg i form af rigtig mange spændende tilbud. Kulthus, det er et af de helt store aktiviteter inden for kunst og kultur. Jeg ved, at mange unge i vores kommune er engageret i forskellige aktiviteter og dermed med til at sætte præg på festugen. Specielt vil jeg fremhæve onsdagen, hvor jeg synes, det er rigtig flot at kunne præsentere rigtig mange lokale talenter. Et andet spændende og bemærkelsesværdigt initiativ, det er Radio Syrhedsøernes Torpeparty. Det er virkelig kreativt udtænkt med rigtig mange store navne på tapeten. Og så vil jeg sige, at det faktisk er noget af et scoop, at I har fået et integreret fællessang på Charlie som del af festugen. Super flot, at vi får vist hele Danmark, at der er gang i Nykøbing Faster og dermed Guldborgsund Kommune. Der er kort sagt lagt op til en uge med noget for enhver smag. Lige om lidt, så vil tonerne drøje nu af højtalerne heropfra i en uge i træk. Men inden da, der vil jeg jo ikke undlade at gøre opmærksom på, at vi har en forpost i København, som er et samarbejde mellem Lolland og Guldborgsund kommuner, som hedder ambassaden i det indre København. Den ambassade er med til og skal gøre os stolte af at være fra Lolland Falster. Og på ambassaden, der har vi sågar en ambassadesekretær, Marianne Sørensen, som jeg nu vil give ordet til. Held og lykke med festugen. Og husk nu, kære venner, hjælp os alle sammen med at holde byen ren, der bliver gang i den. Tak for ordet. Værsgo, Marianne. Du er vist lidt højere end mig, John. Jamen hej alle sammen, og velkommen til den 24. Nykøbing Falster Festuge, som starter her i dag, og først slutter igen på lørdag. Jeg vil gerne starte med at sige tak til styregruppen bag for invitationen til at være med til at åbne festugen. Det er en meget, meget stor ære. Tak for det. Jeg er jo jeres ambassadesekretær inde på Embassy of Lolland Falster i København, som åbnede 1. december sidste år. Og derinde, der står jeg jo dagligt og fortæller københavnerne om vores fantastiske Sydhavsøer. Om de mange gode oplevelser, den skønne natur, og ikke mindst om alle jer fantastiske lolliggere og falstringer, der bor hernede. Og det er jo lige præcis arrangementer som Nykøbing Falster Festuge, der hjælper mig til at vise fordelene og ikke mindst glæden ved at besøge, men også bo på Sydhavsøerne.
Nu skal festugen i 6 dage sætte krisen lidt på standby, fordi det er nu, vi skal have det rigtig sjovt, det er nu, vi skal have smilet frem. Og så er det jo skønt, at styregruppen og festugen her har sammensat et program, der er spækket med masser af gratis aktiviteter og underholdning for både børn og voksne. Og hvor er det dejligt at se, at I er dukket op, selvom regnen nu lige pludselig kom, lige så snart vi skulle åbne. Det er dejligt, I dukket op, og det er dejligt, I bakker op om Nykøbing Falster Festuge. Og her til sidst, der vil jeg lige minde jer om at støtte de virksomheder, som er med i programmet, og om at købe jeres drikkevarer ved de officielle udskænkningsboder. For det er jo lige netop deres fortjeneste, at vi igen i år kan sige, festugen er hermed åbnet.